alle sammen. I dag skal vi spille Grow Garden, og vi skal se om vi kan få kæmpe frugter, og se hvor mange mutation vi kan få. Lad os bare komme i gang. Hej så, her har vi de frugter, jeg gerne vil store, men jeg skal lige claim. Jeg vender tilbage lige om lidt, når jeg får claimet. Nu har vi fået lavet sprinkler med, og vi skal vente til en halv time, til en time, og så se. Okay, nu er der gået en time. Jeg håber virkelig, de er groet. De skal bare have groet store. Nu skal vi hen og tjekke, om de er groet. Please sig de store. Please sig de store. What? De er store, mand. Den der er også god. Nu skal jeg bare lige stå lidt FK og håbe på at få nogle gode mutations. Vi ses lige om lidt tid. Nu har vi stået FK. Nu skal vi se, hvad den koster. Den er kæmpe stor, og den har fået de her mutations. Gold, Winter, Shock, Aurora, Frozen, Old, Amber, Sandy, Moonlight, Void Touch og Cloud Touch. Nu skal vi til at sælge den og se, hvor meget den koster. Lad os se, hvor meget den koster. 5 bil! Næsten 6. Øj, hvor er det vildt. 9 bil for bare 1 af de der Burning Bot. Og den havde sådan 11 mutations deromkring. Det var alt for den her video. Vi ses til næste gang. Husk at subscribe.